Solbrillerne er på. Solen skinner, alt er godt. Jeg vil lige lave tre apps, jeg kigger på. Første spil hedder Crash of Cars. Det kommer her. Vi er allerede i gang her. Det gælder bare om at... Ja, man kører mod alle mulige andre online. Det kan vi godt lide. Vi skal have nogle af de her kroner. Og så skal vi nakke nogle af alle de her. Den bane, jeg kørte før, der var der lidt mere... Der var lidt flere forskellige bonuser, ting og sager, man kunne få. Come on, hvor er de henne, mand? Så fik jeg en masse kanoner og sådan der. Au. Væk, væk! Au! Sådan der. Jeg undvæg. Hvad giver mig? Nej, jeg forstår ikke, hvorfor den her bane... Der, sådan der. Nu sker der noget. Hvis jeg så ikke valgte at fyre det af der. Man skal have de små pakker, men jeg synes bare, de kom automatisk før, da jeg spillede. Der er der en. Får jeg den? Nej, jeg får mig. Men det er et fedt moment, det der med, at man... Det gælder om at smadre ind i hinanden, ikke? Men... Sådan der. Ej. Men fedt det der med, at man... jeg elsker spil, hvor man kan spille sammen med en masse andre. Nej, det var en forkert vej. Kan vi smadre ind i? Det er sådan noget... Et spil, jeg spillede på min første computer, det hed Demolition Man. Der skulle man ligge og smadre ind i hinanden, men... Ja, det er det selvfølgelig noget andet, men... Skal vi lige der? Ej. Jeg har overlevet lidt nu. De ligger og kører meget ud i siderne, de her. Men jeg er også lige ved at være færdig. Oh. Væk, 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 væk. Der. Noget healing. Det er meget heldigt, at jeg lige fik skjold på der, ikke? Skal vi over? Et eller andet godt. Jeg har ikke helt fundet ud af, hvad de betyder nu, de forskellige ting. Men hvorfor skal jeg ikke det om? Teleporter. Ja, ja. Nej, det er meget cool det her. Men altså, det var det første. Crash of Cars. Jeg er nok lige været færdig. Det må jeg prøve at kigge på. Lad os komme videre og se nogle af de andre. Hvor man spiller online med andre. Særligt med venner og sådan noget. Det er sgu meget sjovt. Så jeg synes, det var okay. Crash of Cars der. Det er... Selvfølgelig... Det eneste lige, det nogle gange, det er, at man kommer ind, hvis der er nogen, der allerede er hardcore og bare har styr på det, ikke? Men meget sjovt moment, det der med, at man ikke kan køre rundt, og man... Man hele tiden skal nakke de andre. Det kan jeg godt lide. Videre til det næste. Det er... Det er noget slotspil. Bleach, det er også en tegneserie. Lad os kigge på den. Afsted med os. Er ham, gutten her. Så skal man lige finde ud af, hvordan man angriber ham. Sådan nogle spil her. Jeg synes, det er meget fed styring, der er på spillet. Der kan vi godt lide. Er der noget her i? Ja. Det virker okay, det her. Prøv lige noget. Så er der en boss allerede. Det er dejligt. Så er der lige en masse, man kan så læse. You bastard. Lad os nu bare komme til noget action. Ikke alt det snak der. Så kan jeg love dig for, at den kører. Det tænker jeg, at jeg har i masser af tid. Vi kan trykke skip. Ja. Det er meget fint. Hvor er du henne? Nu kommer jeg med mit svær. Nej. Så er der special combo. Sådan. Tænker jeg, at det bliver sværere med tiden. Men virker meget fedt det her. Igen. Sådan nogle spil her, ikke? Og så hvis man kunne være to sammen. Lige hver sin telefon. Så sidde sammen med nogle gutter og løbe rundt. Sådan noget. Det ville være fedt. Eller en VR-brille. Måske en VR-brille på. Det kunne være rigtig fint.
Det vil ikke, gøre det helt store. Vi kører lige home. Home. Og lige videre her. Ja. Ja. Det er fint. Så kan vi sikkert køre noget, et nyt svær, eller et eller andet spændende. Det er altid dejligt. Jeg kan lige tænke at komme lidt videre her. Fin magi, fin magi. Masse kinesisk tegn. Rare. Ja, ja. Hvad så? Hvad skal der ske her? Så kan man... Prøv at lige op på bogen der. Det ser fint ud. Man kan sikkert få en masse forskellige. Co-op, det er der sgu. Ej, det skal jeg lige have ind og tjekke, det co-op der. Det kunne være, det var fedt, hvis man kunne prøve det. Man kan nok ikke få lov nu, nej. Man skal nok lige igennem noget single player og alt det her gør, så man lige lærer menuerne at kende. Bam bam, bam bam. Lad os se en gang. Hvor meget kræver det, før jeg kan koge op? Det kan jeg ikke nu. Jeg skal tage story. Nå, men så må man tage story jo. Det kunne være, det var en af de her prepare for quiz. Det kunne godt være, det var en af de her, man skulle gennemføre, hvor man lavede nogle flere episoder. Det virker jo meget fedt. Jeg har et andet spil. Jeg har tænkt på det. Jeg tænkte, det kunne være sjovt, hvis... Det hedder... The Tale of Bards, eller et eller andet hedder det. Det ser meget sjovt ud. Det skal I prøve at se. Det har jeg tænkt mig at lave nogle episoder på. Sådan der. Lækker styring. Jeg kan rigtig godt lide styring. Vi lige prøve at lave noget ekstra her. Den der ildkugle der, den ser god ud. Nu skal vi lige... Sådan der. Næste boss. Lækkert. Ikke alt det der, vel? Det er der sikkert nogen af jer, der gør. Det er respekt for det. Så prøver vi lige at tage ildkuglen der. Øj, jeg kan lide det. Var der noget på den? Bare lige høre lyden her. Og det gik lidt stærkt, ikke? Men det er jo lige starten. Det ser sgu meget fedt ud. Det tror jeg, jeg får spillet en hel del det her. Det vil jeg gerne sige. Men lad os hoppe videre til det næste. Og se, hvad det er for noget. Der er det slående. Jeg håber ikke, der er for meget larm i mikrofonen. Men fedt. Noget med at slå, det kan vi også godt lide. Det er bare tre hurtige apps her, lige på fart. Den sidste, den hedder Train Conductor. Det er sådan lidt mere sådan nogle spil, hvor du skal tænke hurtigt. De er også meget sjove. Så den kigger vi lige på. Doktor, som jeg snakker om. Man skal køre de rigtige farver tog på de rigtige skinner, når de kommer ind fra siderne af. Her der skal den blå, den skal helt op på den blå. Og det skal den der også. Det er bare sådan lidt næsten tidsfordrivsspil, ikke? Hvor man lige sidder. Det er ja. Og lige pludselig, så kan du godt se, så går det stærkt. De må ikke stå sammen, det lort. Lad os lige kigge her. Nej. Nej, jeg synes, det var meget fedt, at jeg lige spillede det der Bleach. Kan jeg køre den helt der? Nå, jeg kan godt køre den over. Der. Ja, det er jo en helt anden type spil, men det er jo meget sjovt at sidde og se lige, om der er noget nyt, man godt kan lide på den ene eller den anden måde. Så bliver man nødt til at tage den blå ned der, se om den kører på den rigtige. Der. Ja, nu kører det, Rasmus. Så skal vi have den blå helt der. Der. Rød. Der. Hold da op, jeg kunne godt blive togfører, det kunne jeg godt. Nej. Det er meget sjovt. Nu skal jeg huske, den kører bare på den rigtige, den blå. Den skal ned der, den skal der. Yes, yes. Rød skal op der. Nu kører jeg det sgu. Nu har vi styr på det, Rasmus. Finish. Der. Sådan.
helt andet spil, men meget sjovt. Jeg vil sige, at de tre spil her er der nok med Bleach, jeg synes var fedest. Men det kan I selv vurdere, hvad I synes. Det var det herfra. Jeg håber, at det er sjovt at se sådan nogle videoer her. Sig til, hvis der mangler noget, eller noget, der kunne blive bedre, eller et eller andet. Tak skal I have, og tak fordi I kigger med. Stille og rolige apps, de lå sådan okay højt i Google Play. Jeg håber, at det var sjovt at lige se en lille video herfra. Jeg tænker, hvis I synes, at det er sjove, de her videoer, hvor der lige er lidt gaming på den her måde, så giv den lige en tommelfinger, eller skriv en kommentar om, at det vil I gerne se mere af. Det er helt i orden. God dag til jer. Hej.